Det er en fornøjelse at spille i Sønderborg i aften! Vi har ikke spillet her i næsten 6 år, og det er skønt at være tilbage. Er I klar på at give den gas? Det her næste nummer er vores nye plade. Et nummer, som hedder Spiral Into Existence. Kom gerne, tænder på! Yes! Lad os fylde de hunder! Med smukke mennesker! Er I klar? Try, run, side of your house. Try, run.
time to listen.